Hejsa YouTube, og godt nytår til mine nevøer og min niece. I ved, hvem I er, og godt nytår til alle jer andre. Velkommen til min video. Vi laver en serie i ingenmandsland. Jeg har overtaget den her gamle træhytte med en yderst ulækker madras. Og ja, virkelig ikke særlig god stand inde i det hus her. Men det er det, jeg har. Jeg har 0 kroner, 0 euro, ingenting. Jeg har nogle gamle kufferter heroppe. Det er sådan cirka det. Men det, jeg har, det er min gamle pickup, en motorsav og en hel masse træer rundt om mig. Så vi skal have tjent nogle penge. Jeg har den her gamle garage, helt rusten. Men grunden er sådan set rigtig god. Nu begynder det at regne. Jamen det er fint nok. Vi har en gammel mark. Jeg har ikke nogen traktor. Jeg har ikke nogen plov. Så vi bliver nødt til at fælde nogle træer til at starte med. Men det vi har, det er, at vi har et fint lille værksted herover til at reparere alle vores ting. Se, ganske fint. Masser af fint værktøj. Det trænger nok lige til at blive organiseret lidt, men det kan vi altid se på. Så herover har vi vores gamle silo og en ødelagt vindmølle herover. Den er tom lige nu, desværre. Vi har en masse træer, så har vi vores grinder, som kan bruges til at sælge savsmuld. Så hvis vi skærer dem her op i stykker og smider i, så tjener vi penge på den måde. Dem vil jeg faktisk gerne gemme lidt, fordi vi har et andet sted længere sydpå i banen, hvor vi kan sælge hele stammer. Så når jeg har en trailer, så kan jeg købe dem derned og tjene lidt flere penge, for jo længere stykkerne er, jo flere penge får man. Så har vi vores vandtårn, som suger vand her fra vores flotte sø. Og heroppe der har vi et udkigstårn med min trofaste medarbejder her på farmen, som kommer til at give en hånd i ny og næ, når jeg skal holde kameraet og så videre. Ja, og der er egentlig ikke så meget andet end træer og en lille bitte mark. Så det er sådan set det eneste, jeg har. Så vi skal sådan set bare i gang med at have fældet nogle træer. Det er sådan lidt overgrået, det hele herude. Alting er sådan lidt vildt. Jeg har for eksempel et kæmpe træ her. Så jeg tænker lidt at rydde det her område først. Måske på træer. Så vi måske kan komme til at udvide den her mark en lille smule. Så jeg tænker sådan set, det er første skridt. Men vi skal lige, inden det, så skal vi lige køre lidt. Fordi, som I kan se, så har jeg mit rat sat til her. Jeg har faktisk også manuel gear sat til. Så det virker. Det skulle gerne virke i hvert fald. Med alle de her mods, jeg har installeret. Så lad os prøve at hoppe ind i karreten her en gang. Lad os dreje på rattet. Det ser ud til, det virker fint. Prøver vi at sætte den i gear her. Vi skal lige have startet først. Sådan der. Lad os se, om det virker. Jeg ved ikke, om jeg har sat den rigtige gearkasse til her. Det er selvfølgelig lidt vigtigt. Vi skal lige sørge for at have den rigtige gearkasse. Og det ser sådan set fint ud. Det er bare mig, der ikke kan køre. Men den er også virkelig gammel, den bil her. Men det her, det er ikke alle opgaver, vi kan klare med det ret her. Fordi når vi skal til at bruge teleskoplæsere, vi skal bruge så videre og så videre, så skal vi bruge joystick. Men til farmarbejde og transport, der elsker jeg at bruge rettet her. Så det kommer vi til at bruge en del. Den her bil, den er virkelig, virkelig dårlig. Helt vildt dårlig. Så vi skal også have købt en ny bil på et tidspunkt, men inden det, så skal vi nok have en traktor. Det er nok lidt mere vigtigt. Men lad os lige parkere den her ved garagen. Det er nok fint nok. Det kan egentlig være, at vores første prioritet skulle være at få den her bil repareret. Nå, men så kan vi lige se. Så fik jeg lige en idé om, hvordan rattet det virker her med manuel gearkasse. Så det er sådan set meget godt. Men jeg vil i gang med at fælde noget brænde her. Vi skal have fældet hele det område her. Så lad os komme i gang med det.
Så, det var vist det værste træ. Vi har hentet det sidste læs her. Det var meget træ. Vi fik for 10.000 euro. Så det burde være nok til at købe en traktor, eventuelt en forlæsser, så vi kan få... Det er virkelig irriterende at hive alt det her træ i hånden, fordi han er ikke særlig god til at holde fast på det, min lille mand her. Det kan godt være lidt frustrerende, men stille og roligt. Men I får lige at være med til. Vi skal lige have noget heads-up display, så vi kan se noget. Sådan der. I med dig. Vi vil lige se, er det den her, vi skal slå til? Jeg tror, det er den her. Nå, så kan vi se vores sigtekorn her. Og det slår det hele fra igen. Ja, ja. Men ja, 10.000 euro. Det er da en start. Og vi har flere træer endnu. Det kommer bare til at tage ekstremt lang tid, hvis vi skal gøre det på den her måde altid. Så planen, den er at få fat i en traktor, så vi kan få en læsser på. Så få en vogn, så vi kan have nogle større stykker. Så vi kan sælge mere gange, og vi ikke skal til at bruge vores hænder her, fordi som sagt, så er det ikke det, min karakter, han er allerbedst til. Det er det desværre ikke. Men der er jo også menneskelige begrænsninger at tage højde for. Kan vi ikke alle sammen være Arnold Schwarzenegger, selvom vi er farmere? Nå, lad os lige tjekke, om det var det hele. Hvad har vi ellers? Var der ikke et stykke herovre? Var der måske ikke? Nej. Det ser sådan set meget godt ud. Så der... Ja. Lad os sige, det var det. Kører med det her. Lige nu, der bruger vi automatisk gearkasse. Det er lidt nemmere. Så. Og parkere. Nej, Brigge, det var godt. Tømt hele vognen her. Jeg vil også se det fra mit perspektiv, hvordan det ser ud, når man tømmer herfra. Ej, kom nu. Jeg er ikke sådan vildt god til at holde fast i ting. Kom så. Vi kommer ind med jer. Sådan der. Det var godt. Ind med dem. Det her 290 euro for et stykke, det kan vi godt lide at se. Og vi har det på den sværeste sværhedsgrad rent økonomisk. Så vi får ikke sådan vildt meget. Men det er det, der er hele udfordringen. Det er at få en smuk farm op at køre fra bunden. Og der er selvfølgelig heller ikke nogen leje af udstyr, fordi... Hold nu op. Vi leger ikke udstyr. Vi vil hellere eje det. Og heller ikke noget brugt udstyr, så vi skal tjene rigtig, rigtig mange penge. Rigtig mange penge. Kom nu. Man skal være virkelig forsigtig med det her. Det er derfor, vi skal have fat i en læsser. Så går det både hurtigere og mere effektivt, og ikke så irriterende. Ja. Nå, sidste stykke her. Lad os så se. Kom nu for Sulan. Så. Stille og roligt. I med dig. Yes. Næsten. Kom så. Kom så, ven. Ja. Dig også. Ja. Så. Jeg tror, det var det hele. Vi skal have fundet noget mere træ, vi kan hugge. Så lad os se her. Måske det bare de træer her foran huset. Det er nok ikke helt dumt. Der skulle nok være et par knaster. Så lad os komme i gang med det. Så vi kan få den trailer og en traktor.
så fik vi vist ordnet alt det, vi skulle for i dag. Nu er klokken 18.20. Så vi har 14.600 euro. Det er ikke dårligt for en dags arbejde, vil jeg sige. Men vi mangler stadigvæk en lille smule for at kunne købe traktor og læsser og trailer. Så jeg vender tilbage en ny dag i næste episode. Jeg håber, du kan lide serien. Jeg håber, I kan lide den. Jeg håber, I kommer igen. Der kommer flere afsnit. Vi skal have bygget en kæmpe farm, men nu skal jeg ind og putte sove, for jeg har hugget meget træ i dag. Så, godnat!